Okay, det er Leo og Johanna, der racer. Og så... Det er sygt. Ja, Johanna, man tager en stor fyring. Men Leo, han kommer lige bag. Jeg skal have det her. Og nu kommer Johanna med i mål. Ja, Johanna han vandt. Og Leo han kommer lige bagefter. Sygt skuffende for Leo. Ja, det er mig, Felix, jeg kan så i dag. Filmbrænden er så fortsat bagen. Vi ses. Og ja, jeg har fået nyt haircut. Vi ses.